taget en tur til Kulturværftet og Helsingør Bycenter for at finde ud af, hvor meget de unge egentlig drikker, og hvad de voksnes holdninger til det er. Har du børn, der er over 11? Ja, det har jeg. Sådan, hvis nu de var under 18, ville du så synes, at de gør det må drikke? Jeg vil sige med måde i hvert fald. Er det rimeligt, at man først må købe alkohol, når man er 16 år? Ja, det synes jeg. Hvad tænker du, man kan gøre for, at unge drikker mindre? Lidt mere oplysning. Drikker du selv, hvis ja, hvor mange genstande cirka på en måned? Drikker 2 glas rødvin hver aften. Hvorfor tror du, der er så mange unge, der drikker? Fordi de keder sig engang med. Ja. Altså, hvad tænker I, man kan gøre for, at unge, de lade være med at drikke så meget, som de gør? Jeg ved ikke, jeg har ikke nogen idé. Nej, okay. Drikker du? Stille og roligt. Hvor gammel var du, da du begyndte? 14, tror jeg. Hvor mange genstande drikker du cirka på en måned? 1 eller 2. Hvordan får du fat på det? Jeg køber det, og så igen. Hvor drikker du mest? For eksempel til fest eller derhjemme? Fest. Hvorfor tror du, der er så mange unge, der drikker? Livsgærig. Drikker du? Ja, Hvor gammel var du, da du begyndte? 13. Hvor drikker du mest? Altså til fest eller derhjemme? Privatfest og sådan. Hvorfor tror du, der er så mange unge, der drikker? Det er sjovt og hyggeligt. Og hvad tænker du, man kan gøre for, at unge drikker mindre? Sæt aldersgrænsen op. Når dit barn bliver over 11, ikke også? Ja. Hvornår må det så drikke? Altså, Det er sgu aldrig rigtig tænkt over. Ja. synes du, det er rimeligt, at man først må drikke alkohol, når man er 16 år? Eller du ved, købe det? Ja, det synes jeg er rimeligt. Og hvad tænker du, man kan gøre for, at unge drikker mindre? Kom med et klogt svar. Lok jer med et eller andet. Jeg tror ikke rigtig, det er noget, man kan gøre. Ja, nej. Bliver over 11. Nej. Du skal ikke cykle! Svar du. Kan jeg heller ikke sætte så. Ja. Hyg jer.